spørge mig om? Hvad vil du spørge mig om? Må jeg godt? Nej, du må ej. Ja, så gå ind til dit værelse. Med det samme. Nu. Min mor. Jeg går og holder nu. Nej, du gør ej. Altså, nej. Jo, jeg gør så. Nej, du gør ej. Nej, du gør ej. Jo, jeg gør så. Se selv. Du lille. Jeg tror lige, jeg går. Altså, ja, det var meget undskyld. Men hej.